Hvad er Blanny? Blanny leverer Danmarks bedste cloud hosting til alle. Hvis en af vores servere fejler fatalt, så tager en anden straks over uden nedetid. Det er fordi, at alle vores servere er forbundet i ét netværk, så belastningen automatisk fordeles mellem serverne. Den opsætning kalder vi Cloud, og den er til fordel for alle vores kunder. Du kan for eksempel oprette webhoteller og virtuelle cloud-servere på sekunder. Servere og webhoteller kan skaleres efter behov. Alle webhoteller skaleres elastisk, så meget trafik automatisk udvider ydeevnen på webhotellet. Med vores cloud-server betaler du kun for de ressourcer, du bruger. Se den grønne graf. Med en traditionel server betaler du et fast beløb hver måned. Se den røde graf. Det er penge ud af vinduet, så det laver vi nu om på. Er du stadig ikke overbevist over dine fordele hos Blanny? Så vælg menupunktet Kontakt ovenfor. Så besvarer vi med glæde dine spørgsmål. Du kan være i gang med din cloud hosting om 5 minutter. Vælg blot Webhotel eller VPS menupunktet ovenfor.